Dengang der sidst. Hvorfor fanden gik du ind herinde, Harry? Fuck, du en røv med ører. Hvad fanden laver du? Stiller lige mine ting her. Det bliver sgu sjovt at udlægge den her forretning. Hvad fanden? Hvad fanden laver du? Du skal kraftedeme ikke lave dørfisk med mig. Så kan jeg godt sige dig, at jeg kunne knippe dig. Nå, lad mig se. Hvilken dildo skal jeg stikke op din røv? Jeg har en blå. Kæmpe. Eller big. Du må prøve den blå. Den er meget fræk. Du skal se, hvad den kan gøre. Prøv at give den et lille swing. Så skal du se, hvad den kan. Ja. Kom nu. Sving den for helvede. Fuck. Fuck. Den har jeg ikke lige set komme, den der. Hold da kæft. Du er da vist en psykopat, hva'? Ja, så må jeg finde en anden dildo. Her er den en af de bedste i samlingen. Den er meget stor. Det kan jeg godt sige dig. Det er sgu en boner. Jamen, så prøver jeg den sgu da. Ka-chow. Fuck. Svineri. Hvad fanden laver du, mand? Dildo. Den skulle starte. Så prøver vi den her. Den er verdens sygeste boner. Kan jeg godt sige dig. Fuck. Må jeg prøve den? Kom nu. Selvfølgelig. Jeg kommer lige ud med den. Ikke også? Jeg kommer. Fuck, jeg er langsom. Kæft, jeg er ondt i røven. Øj. Værsgo, min herre. Værsgo. Og prøv nu at lade være at knippe den. Hvad fanden er det for en nær musik? Hold da kæft. Det var noget ord. Den er virkelig lækker. Må jeg prøve den? Hva? Ja, selvfølgelig. Ellers kunne jeg da sagtens knippe din mor. Rimelig hårdt. Hvad mener du? Ja, jeg har lige sagt. Knip hende. Rigtig hårdt. Ikke også? Rigtig hårdt. Det kan jeg godt love dig. Rigtig hårdt. Lige i siden. Ja, så har jeg forstået det. Okay. Nå, men så må du hellere skynde dig lidt og prøve den. Hvad fanden snakker du om, din skæve kælling? Du er da verdens største luder. Hvad er du for en skæv kælling? Du er bare fuck klam. Ikke også? Men prøv den nu. Okay. 1, 2, 3, kabang! Fucking mere. Hvor er jeg glad.